Hej og velkommen til. Jeg hedder April, og i dag kunne jeg godt tænke mig at vise, hvordan vi kan lave en ært, der ser cirka sådan her ud. Det er jo ikke en ært, det er flere ærter i et bælg, og jeg klikker på plus og vælger screen size. Nu er min bedste tv-format sådan her, men jeg vender den på den høje led. I kan selvfølgelig bare vende hele iPad'en. Så vælger jeg en grøn farve, og jeg går sådan et eller andet sted ind i det grønne her, vælger en, der ikke er for gul, og en, der ikke er for blå. Sådan lidt midt imellem. Pensel starter jeg med kalligrafi-mappen og vælger monoline. Jeg starter med at tegne hele bælgen, og den er ligesom lidt tynd for oven. Det kunne være, at vi også lige skulle se, hvad den er helt uigennemsigtig, og størrelsen tror jeg, vi tager ned omkring 10 stykker. Sådan. Prøv lige at kigge. Den må da godt være mindre. Vi går ned til 7. Den er lidt bedre. Så starter jeg med at lave den lidt tynd for oven, og så kører jeg lidt ud her. Og lidt ind igen. Og så kører jeg her. Lad den lige være lidt tykkere. Og kører langsomt ind. Og lad den være lidt spids i enden. Et eller andet i den stil her. Så tjekker jeg, at jeg har lukket enderne, og at der ikke er noget, der stritter ud her og der. Sådan der. Og så trækker jeg farven ind ved at holde pinden nede og trække den ind. Nu har jeg den fyldt ud, så kan jeg lidt bedre få et overblik over, er der noget, jeg lige vil have rettet. Jeg vil for eksempel gerne lige sige, at viskelæder skal vi lige have her. Og jeg kigger, jeg har monoline igen, den jeg brugte før, kalligrafi monoline, størrelse 2, uigennemsigtig, og så kan jeg lige rette lidt til og sige, det der, det var lige lidt for meget derude, den der vil jeg godt have lidt sådan der i enden, og den er måske også lige lidt for tyk hernede af, så kan vi lige tage lidt af der. Sådan. Det er måske lidt for. Vi prøver her omkring. Det her, det er hele formen, vi har. Nu vil jeg gerne ligesom skære noget ud, sådan så jeg kan få bunden nedenunder. Vi kan kigge igen. Vi skal kigge ned, åbne bælget lidt og kigge ned til ærterne. Jeg kunne enten bruge mit viskelæder og fortsætte med det, eller jeg kan gå over i S og vælge freehand. Og lige gøre den lidt mindre. Og så kører jeg her. Det her den måde synes jeg er lidt nemmere at gøre det på. Og man kan selvfølgelig gøre det, man synes er lettest. Når jeg har været hele vejen rundt, så klikker jeg på pletten der, hvor jeg startede. Så swiper jeg ned med 3 fingre og cut. Så kan jeg finjustere med mit viskelæder nu. Og der vil jeg godt endnu længere ned i størrelsen, helt ned på en 1'er. Og lige køre den lidt op der. Sådan der. Vi kigger nedad. Jeg er rimelig tilfreds nu. Sådan. Så vil jeg godt lave bunden. Og bunden, den skal jo være nedenunder. Og det kan man ikke rigtig i Procreate. Jeg kan lave en ny, men den vil kun lave den ovenpå. Men for tvivl ikke. Jeg holder den nede og trækker nedenunder. Og så er jeg klar til min bund. Bunden vil jeg gerne have, skal være en farve, der er lidt mørkere end det her. Så jeg går lige ned og trækker den lidt ned. Så tegner jeg igen. Samme pensel, monoline, samme størrelse af det hele. Og så tegner jeg bare lige inden for det grønne område, man kan se fra det øverste af bælgen. Sørg for, at den er lukket ordentligt og trækker ind, og det vil så vise sig, om jeg var heldig. Det var jeg. Det her vil jeg gerne have bliver ligesom mørkere, når man kigger ned i den, så bliver den mørkere og mørkere, jo længere man kigger ned. Så jeg vælger en endnu mørkere farve. Jeg har stadigvæk sat den her til. Vi har den i en størrelse omkring 10. Og så tegner jeg bare en streg ned igennem. Sådan der. Så vil jeg gerne blende det ud. Og det kan jeg ikke rigtig gøre, fordi hvis jeg går ind og blender bare nu, uden der er noget på Gaussian Blur, så vil den begynde at komme ud under os. Det kan jeg undgå ved at gå ind og klikke på lagene, træk til siden, klik på laget, og så kan jeg sige Alpha Lock.
så får den ligesom sådan en ternet baggrund, og det betyder, at nu kan jeg trække de to farver, de to grønne, der er der, og lade dem blende ud. Så jeg klikker på tryllestav nu, Gaussian Blur, og trækker ud. Så hvis vi gør den lidt større, kan vi se, at den ser lidt mørkere ud nede i bunden. Jeg vil måske også gerne have den, så lige bliver en anelse lysere opover. Hvis man vil det, så kan man gå ind og gøre det nu på samme måde, men bare på et nyt lag. Det vil jeg ikke. Jeg er godt tilfreds, som den er her, og nu vil jeg gerne have lavet mine ærter. Selve ærterne, og dem laver jeg på et nyt lag. Så det lag, det er lag 3, der kommer mellem de to, altså mellem bunden og toppen, vi har her. Ærterne vil jeg gerne have en farve, der er en anelse lysere end den farve, der er her. Og det kan jeg gøre enten ved at sætte fingeren på, som jeg gjorde her. Så får jeg farven frem. Og jeg vil godt have den lidt lysere, så jeg kører lige lidt op. Eller jeg kunne gå ned og have valgt farven hernede. Jeg er stadigvæk på pensel monoline fra kalligrafi. Jeg er stadigvæk 100%, og størrelsen er omkring 10 stykker. Nu gør vi den lige lidt større, så det er nemmere at se, hvad jeg laver. Jeg også selv kan se, hvad jeg laver. Og så tegner jeg sådan rundt her. Det er vigtigt, at jeg sørger for, at den mødes her. Og så kan jeg trække farven ind. Så kører jeg ned. Nogle gange kan det være godt lige at se, er det en okay størrelse, jeg har? Ja, det er fint nok. Det bliver nogle store ærter. Og de behøver ikke at være helt runde. Lige nu der tegner jeg bare dem alle sammen tæt. Sådan der. Den kom lidt for langt ud. Der. Sådan der. Og vi kan lige tage en til der, og så måske lige lidt mindre hernede. Dem vil jeg gerne fylde ud af alle sammen. Jeg starter med den første og trækker ind, og så får jeg muligheden Continue Filling. Den klikker jeg på, så nu behøver jeg bare at klikke på cirklen med pennen, og så er de alle sammen fyldt ud. Det var vores base. Nu vil vi godt have det gjort lidt mere spændende. Vi starter med ærterne. Jeg laver et nyt lag over dem, klikker plus og sætter clipping mask til ved at klikke ned på laget og klikke på clipping mask. Så tegner jeg kun på det ærterne, så kan jeg ikke tegne udenfor. Og først så vil jeg gerne gøre dem lidt mørkere, så jeg går herned. Og nu skifter jeg pensel. Jeg går ind i Airbrush, vælger Soft Brush, en størrelse på omkring 2-3 stykker, og ned på 50% gennemsigtighed. Sådan. Så siger jeg tror, at lyset i min den skal komme ind herfra, og så vil der være lidt skygge herover. Så det går jeg ind og gør nu. Det kan godt være, at jeg skal endnu længere, for jeg kan se, at jeg fik lavet det lidt mørkt der også. Så vi går ned på en lille toer. Sådan der. Og jeg kører her. Kan lige give den lidt mere. Kører herop. Nu kan jeg godt gå lidt større. Der. Kører op her. Fortsætter ned. Sådan der. Og lige den sidste der også. Måske skulle lige tage sådan der. Det går jeg ind og giver Gaussian Blur. Jeg vil godt have, at det bliver blendet lidt ud. Så tryllestav, Gaussian Blur, og så trækker jeg den op. Jeg tror omkring 8 stykker i mit tilfælde vil være fint. Jeg vil også gerne have, at de bliver lidt lysere, der hvor lyset eller solen rammer ned. Så jeg laver et nyt lag over. Og igen sætter clipping mask til. Og nu går jeg over og vælger en helt lys. Jeg er stadigvæk på min pensel med fra Soft Brush, der. Stadigvæk 50%, og nu går jeg, vi kan holde den, vi prøver at holde den på de to og se om det går. Og lyset kommer jo ned her, så jeg tager lige forsigtigt, og den pen, jo hårdere jeg trykker, jo mere lyst bliver den, men jeg arbejder stille og roligt op, sådan her, og giver den lidt lyst her ind mod midten, og trykker lidt hårdere, når jeg kommer ind på midten. Vi giver den lidt her også, sådan der. Den får lidt her. Og det fortsætter vi med dernede af. Sådan der. Og så giver jeg også den Gaussian Blur. Sådan der. I det her, der var jeg helt oppe på 27. Nu laver jeg et nyt lag over, for jeg vil gerne have, at den har rigtig highlight også. Så jeg er stadigvæk på den helt hvide. Jeg er stadigvæk her, men nu trækker jeg den op, så den er 100% min soft brush. Og så går jeg ned på
1% her. Så giver vi den lige en lille klat her. Sådan der. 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 Og så trækker jeg den lidt ud med Gaussian Blur. Sådan der. Så har jeg nogle ærter, der ser fine og skinnende ud. Nu vil jeg gerne arbejde lidt med skallen. Så jeg går ud og siger, det øverste lag, det var min skal, eller belly, og jeg laver et nyt lag over der. Der sætter jeg også clipping mask til. Sådan der. Og det første vil jeg gerne give den lidt struktur. Ligesom når man kigger på en ært, så har den ligesom sådan lidt mønster, lidt gråhvidt mønster. Så jeg går ind og laver den lidt lys her. Så går jeg ind og vælger en ny pensel. Jeg går i charcoals og vælger, lad os se, Willow Charcoal. Størrelsen er omkring en 4%, og den er 50% i gennemsigtighed. Tager jeg lige og kører hen over her. Og hvis vi så kigger, kan vi se forskellen. Den ser meget mere levende ud. Eller levende og levende er måske så meget sagt, men i hvert fald mere realistisk. Jeg gør det også på den anden side. Sådan der, lidt dernede. Sådan. Så går jeg på et nyt lag. Sætter clipping mask til igen. Og her vil jeg gerne lave lidt skygge, så vi ligesom ser, at den buer. Lige nu er den meget flad. Jeg vil godt have den, man får fornemmelsen af, at den buer. Og for at lave skygger, og stadigvæk beholde strukturen, vi lavede før, så går jeg ind, klikker på laget og kører ned til den, der hedder Subtract. Klikker jeg på farve og vælger en mellemgrå helt ude i siden. Pensel, der går jeg tilbage til Airbrush, har Soft Brush, 50%, og jeg tager størrelsen op på omkring 4-5 stykker. Hvis jeg bare lige kører den nedad her, så kan vi se, så bliver den mørkere, men det her det er jo for langt oppe. Så jeg skal passe på, at jeg kører herude. Jeg prøver også ligesom at forestille mig, at ærten er hernede. Den er presset lidt på bælget, så ind imellem her, der vil den gå lidt ind. Jeg tror endda, at vi går længere ned nu, måske helt ned på en 3'er. Så jeg ligesom kører rundt om ærterne her. Sådan der. Lidt op her, og lidt ind her. Og så ned der, så vender vi den. Kører den anden vej. Kører hele vejen, skal der være mørkt her, men nogle steder der, hvor mellemrum mellem ærterne er, der kører jeg lige lidt op og giver den lige lidt ekstra. Og jeg kører hele vejen herud, og jeg kunne godt give den lidt herover også, ikke? Så begynder det at ligne noget. At kunne give den Gaussian Blur en lille bitte en, måske en 2 stykker, kan gøre det der. Nu vil jeg gerne have oppe, hvor den er blevet åbnet, der ligesom den har en lille lynlås, det er måske så meget sagt, den har ligesom sådan en stængel lidt eller andet, der går ned, og det vil jeg godt prøve at lave her. Så jeg går ind og laver et nyt lag over. Jeg går ind og vælger en farve, der er meget lysgrøn, og jeg går ind og vælger en pensel. Vi kan godt stadigvæk tage kalligrafi med monoline, det er fint nok, men jeg skal have den i, ja, lad os prøve omkring 12-13 stykker, og helt uigennemsigtig. Vi havde den på et nyt lag, skal jeg lige være sikker, ja, og jeg skal lige sætte clipping mask til, så jeg er helt sikker på, at den kun kommer på det lag. Den kører jeg, starter jeg en lille smule heroppe fra, det kan jeg se, det var lige stort nok. Den bliver lige lidt mindre, vi går ned i en 2'er, og jeg tror faktisk også godt, jeg vil have den lidt mere over i det gullige. Så jeg trækker den her over, men beholder den der. Sådan der, den er bedre. Gennemsigtighed skal vi prøve på omkring 70 stykker. Så starter jeg her, der kan jeg lige lave sådan nogle prikker ned, og så kører jeg den på laget her. Det gør ikke noget, at nogle steder, der kan man se den mere end andre. Det vil kun virke naturligt. Sådan der. Fortsætter ned.
Det er, når jeg kommer herned, så lader jeg den lige igen køre sådan lidt der, og så fortsætter vi herover. Den er meget lige, det er den jo så ikke alligevel, men jeg vil godt have, at den ligesom spreder sig ned til selve bælget, og det kan jeg gøre ved at gå ind på enden. Sådan der, yes, 2 stykker, det er nok, og så går vi ind igen på Liquify Crystals. Og så kører jeg nedad nu. Ja, det var bedre. Hvis vi kigger her, så ser det ud som om den spreder sig. Ser lidt mere naturligt ud. Jeg kører ned her. Jeg kan faktisk bare køre i midten af bælgen. Ned over ærterne, så går den selv ud til siderne. Sådan der. Ja, jeg er tilfreds med den, som den er der. Man kan gå ind, hvis man synes, den er lidt for dominerende og lidt for lys. Så kan man klikke på endet, og så har man Opacity Max. Kan jeg køre lidt ned. Den måske være pænere ved omkring 85. Vi kigger før, og vi kigger nu. Jeg vælger at tage den 85%. Sidste ting. Hernede, der ser den lidt kedelig ud. Der kunne jeg godt tænke mig at gøre den lidt mere spændende. Og der går jeg ind og vælger tilbage til de grønne. Jeg kunne også gå herned og sige den mørke grønne, jeg havde brugt til bunden. Har jeg her. Så har jeg min pen. Jeg kan gå ind, og vi kan stadigvæk køre med monoline, bare meget lille, en 1'er, omkring 80 i gennemsigtighed. Og så tager jeg der skulle vi lige have lavet på et nyt lag, plus. Den kører jeg lige ned her, og så tager jeg godt det samme herop. Bare lige nogle små prikker. Så går jeg på Gaussian Blur, trækker den lidt ud. Så ser den lidt mere spændende ud. Nu kan man jo bestemme, om man vil have, at den skal have en hvid baggrund. Jeg kan faktisk godt lide, når den får en sort. Jeg ved ikke, hvad det er, men det gør et eller andet med en sort baggrund. Og det kan jeg ændre ved at gå ind på lag, klik på baggrundsfarve og klik på sort. Done. Og så er den færdig. Det var det. Klik gerne på subscribe og like. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og jeg håber, I får en forrygende dag derude. Hej hej.